Titit, Edwin, Bert, da war du. Wow, neu war du nur flott, Teufel. Kuckuck, du Finnmer. Hi, da war er war. Du mein aller Guste, Finn. Du war er, ja. Neu, so war er hier war. Er ist Bamsche. Nein, war du Pen. Er ist Bamsche. Han er sød. Igen. Er det Bamse? Titit. Er det Bamse, far? Der var du. Nej, hvor er du pæn. Han kigger på ham. Er det Bamse? Juhu, så fandt du mig. Du er min allergodeste ven. Er det Bamse? Juhu, kan du finde mig? Hej med dig. Ved du hvad? Du er min allergodeste ven. Vi skal gøre det igen. Igen.